Jeg har været i normal og købt et par ting. Altså for det første godt, så har jeg købt den her. Fordi altså, jeg ser den overalt. Alle sammen de køber den, jeg tænker, der må være noget om snakken. Den føles også dejligt blød som en pude. Så jeg er sådan lidt spændt på holy macaroni. Fuck, der er meget plads i den her. Okay, det her er stabilt. Her tænker jeg, vil gerne dufte den. Okay, det her det glæder jeg mig til. Det er sådan i toilettas, det kan jeg nok godt se. Okay, så fordi at jeg har fået en lille kulør her, ikke også? Så jeg passer ikke nogen af min fucking foundation og concealers. Så jeg har købt et nyt af de her set her, som by the way er det allerbedste, synes jeg faktisk. Det er i hvert fald på en af mine top 3. Det her, det er en Revolution Foundation, og det her, det er concealeren, og det her, det er C8 og F7. Dem, jeg havde før, var i 5 et eller andet, du ved ikke også. Så jeg har fået lidt tan. Så det er pisse godt. Og så har jeg også købt sådan her hårmaske her. Jeg ved virkelig ikke, hvordan den dufter, fordi der står sådan, hvis man åbner det, så skal man betale for det. Så vi åbner nu, og jeg håber kraftedeme, at den dufter godt. Okay, den dufter fint. Det er jeg glad for. Godt køb, Christine. Og så jeg dem her i går. Jeg elsker normalt tyrkisk peber, men jeg har aldrig set dem med sådan forskellige farver her. Så det her, det er hot and sour. Der er en blå, der er en brun, der er en rød og en orange. Så det glæder mig mega meget til. Og hvis du bare bliver i slikafdelingen også, så har jeg også købt sådan en humongo slikkepind. Jeg synes bare, du ved, den talte til mig. Der er ikke andet at sige. Og så fordi, at den her, den er ved at løbe tør. Altså, jeg er ved at løbe tør for den, så jeg har bare lige købt en backup, så jeg ikke behøver at mangle den. Og så har jeg også købt dem her. Dem har jeg faktisk fået en ting for. Fuck, jeg synes, det er lækker. Det her, det er sådan noget C-vitamin brus, et eller andet med smag, så det er pis, pis godt. Det smager lidt ligesom træve, uden at være træve. Og så har jeg købt den her. Det er en eller anden ny, de også har fået. Det er det her La Rie Hair Choice. Altså, spray det jo, så det synes jeg er mega, mega smart. Jeg havde engang parfumen til den, som jeg bruger til på arbejde, fordi der gider man ikke at bruge noget dyrt. Og så har jeg købt den her Aussie Work That Curl Serum. Det er fordi, at jeg har faktisk fået at vide her på TikTok, at jeg åbenbart har krøller. Hvis jeg bare gør lidt ud af det, du ved, så jeg prøver sådan at gøre noget, fordi I kan også se her nedenunder, der har virkelig mange søde krøller. Så jeg prøver med en krølleserum. Hvorfor er den kun halv fuld? Hva? Nå, whatever. Så mangler jeg også nye beauty blender, så dem har jeg også købt en karton af her. Og så har jeg købt det med Red Bull til en 10'er, altså de her Juneberry, så jeg købte, de koster altid en 10'er. Nevermind. Nå, jeg købte en af hver, fordi at jeg har ikke nogen Juneberry, jeg har kun original. Så det er så godt, livet er godt, det var mit normale haul.